Vi er på besøg på Kunderup Gård, og der har Signe Elund Hansen den fornøjelse, at hun har etableret et stavlebed. Hun elsker disse stavler, og jeg glæder mig meget til at få lov til at komme rundt og se på disse, og samtidig give seerne lejlighed til at høre, hvordan det er at få etableret sådan et bed. Så derfor siger vi velkommen til Signes stavlebed. Og jeg vil også gerne sige velkommen til dig, og tak fordi du vil tage mig med rundt i din have. Ja, tak. Med hensyn til at få arrangeret sådan et stavlebed, hvordan er den interesse opstået? Jamen, min interesse for stavler og for blomster det hele taget, den startede, da jeg var helt lille, hvor jeg gik rundt med min farmor i hendes stavlebed. Og så gik jeg simpelthen og plukkede de største buketter, man kan forestille sig. Så jeg er ligesom blevet ansporet af den vej til at have med planter at gøre. Når du siger stavler, hvad er kriteriet for, at det er en stavle? Det er en stavle, det er en plante, som kommer igen år efter år efter år, og som i virkeligheden bare bliver større og bredere, og som formerer sig. Det er faktisk en urt, som gror sådan lige i jordoverfladen. Og den kan have forskellige udløbere, og som den formerer sig med. Hvordan vil du beskrive, hvis du nu går ud i din have i dag, hvor vi sådan er hen på sommeren, hvordan vil du beskrive sådan et stavlebed? Ja, jamen et stavlebed, det er for mig, der er det noget, hvor det er meget tæt beplantet med forskellige typer af de her stavler. Der kan være nogen, der har nogle meget brede blade, eller det kan være nogen, der har nogle lige blade, eller nogle fliede blade, eller det kan være alle mulige forskellige, og selvfølgelig også med forskellige farver, kan det også være. Så det er for mig det er et stavlebed. Ja. Da du nu startede med at ville lave den her stavlehave, stavlebede, hvordan startede du så? Jamen, jeg startede med at sige, okay, hvad for noget af haven skal være stavlebed? Og så jeg lagde simpelthen en plan for det. Og så tog jeg nogle af de her stavler, som der stod i haven i forvejen. Så samlede jeg det i nogle store grupper. Og så har jeg simpelthen fyldt op og hele tiden forsøgt at flette de her planter ind mellem hinanden. Så det giver det her sådan en form for tæppe af planter og blomster. Ja. For jeg har også læst, at stavler, det er jo faktisk, der er mange af dem, der er meget gamle. Ja. Hvad vil du sige om det? Jamen, jeg har stavler, som er gamle. Det kan fx være peoner, eller det kan være akelejer. De er helt tilbage fra 1300-tallet og 1400-tallet. Og det er også nogle af mine favoritter. De er robuste og hårdføre, og de er meget villige til at blomstre, og det er en ren fornøjelse. Lad os nu forestille os, at vi skal prøve at give nogle tips til, hvordan man kan, hvad skal vi sige, anlægge sådan et bed. Ja. Du sagde før, at du ville starte med at skrælle noget græs af. Ja. Når man skal anlægge et stavlebed, så er det vigtigt, at man udvælger sig det område, det skal være på først. Og så siger man, okay, hvad for nogle planter kunne jeg godt tænke mig at have? Og så er det enten en tur på planteskolen, eller man kan så dem selv fra frø. Og så planter man simpelthen de her planter i det her område, man nu har bestemt sig for, det skal være. Hvis du nu skal på planteskolen og købe, har du så et par gode råd der? Ja, der vil jeg sige, at man skal gå efter nogen, som er meget hårdfører, og som ikke vælter. Altså, man kan få stavler, som er som meget oprette, og som i virkeligheden også kan holde lidt på de andre planter. Det kan være en god idé. Hvordan kan man finde ud af det her, jeg har sagt? Altså, der skal man nok, hvis ikke man kan se det selv, så er man nødt til at spørge en gartner, hvordan er vækstforholdene for de her planter, ja, eller de her stavler. Jeg synes du også, du sagde, at man sår. Ja, man kan også så dem så fra frøfirmaer. Der kan man købe de her små, enten frø, eller man kan købe de små planter og så selv opformere dem. Og det er jo en forholdsvis billig måde at få et ret stort bed på, i forhold til at købe dem på planteskolen. Er det noget, du gør? Jeg har gjort det med nogle af dem. Med nogle af stavlerne, der har jeg blandt andet lupinerne, har jeg selv opformeret. Og
Så det kan man sagtens gøre. Lykkes det at få lupinfrø til at spire? Ja, det gjorde det. Men der går så nogle år før, at de bliver rigtig flotte og rigtig store. Og, okay. Så det kan lykkes, men man skal være lidt tålmodig. Ja. Så du dem så i potter, eller så du dem på friland? Jeg såede dem i potter, og så stod de så et varmt sted. Og så, når de så havde fået de her 1-2 af de her kimblade, så plantede jeg dem simpelthen ud, der hvor de skulle stå på voksestedet. Og der er også noget med, hvis man flytter stauder, hvis man siger, okay, nu er jeg træt af den her, den står her, jamen så er det, så kan der godt gå lidt år før, at de ligesom kommer op i niveau igen, som de var før. Ja. Nu har du så valgt din plads, og du har lavet en plan for, hvilke planter du vil have, og så har du fået den købt ind. Ja. Og så skal du til at have den plantet. Ja. Hvordan griber du så det an? Jamen det er faktisk meget nemt. Det er næsten noget af det nemmeste, fordi du tager bare en spade, og så graver man et hul til den her staude, og så dækker man jorden til igen, og så kommer de året efter. Og jeg planter som regel om efteråret, fordi det er der, at når man sætter dem der, så har de bedste vækstbetingelser for at danne de her rødder i løbet af vinteren. Og så kommer de så til næste år. Vælger du så noget med farver og sådan noget? Ja, altså jeg går lidt efter farverne, men man kan aldrig sætte noget sådan forkert sammen. Fordi naturen den er jo så fantastisk, at der er ikke noget, der er forkert. Så man kan sagtens blande en rød og en gul og en hvid og en blå, og det ser stadigvæk smukt ud. Ja. Hvis man nu har sådan et fritliggende staudebed, og du så har forskellige højder, hvordan gør du så? Der sætter jeg de små stauder, dem sætter jeg forrest, og de høje stauder, dem sætter jeg bagerst. Fordi så det er også noget med lys- og skyggeforhold, at de små stauder, de skal selvfølgelig også have noget lys. Det nytter ikke noget at sætte dem ind bagved. Så får de ikke noget lys. Det er jo vigtigt for, at de har vækst. Når du nu skal plante dem, hvor tæt planter du dem? Jamen, der planter jeg dem. Det er sådan lidt afhængig af, hvad det er for en type staude. Der er stauder, som kræver 1 kvadratmeter per plante, og så er der nogen, hvor man skal sætte 10 stauder på 1 kvadratmeter. Men det må man spørge sin gardener om, eller læse på den her potte, hvad der står, hvor mange der skal være. Hvordan med vanding og gødning af stauderne? Altså, jeg gøder stauderne, når jeg har klippet dem ned om foråret. Og så får de også noget vand, hvis det er et meget tørt forår. Så ellers så passer det i virkeligheden sig selv. De skal ikke sådan have gødning flere gange i løbet af? Nej, det gør jeg. Jeg gør det ikke. De får én gang, og så må det være nok til dem. Nu sagde du, at du klipper den ned om foråret, men det tænker jeg på. Hvad så, når der nu er nogen, der har afblomstret lidt hen på sommeren? Hvad gør du så? Men der kan man klippe nogle stauder ned, og så vil de blomstre en gang til. Men for eksempel sådan som storkenæb, de vil genblomstre og skyde en gang til, og så blomstre her i efteråret. Men sådan noget som peoner, dem må man ikke klippe ned og så tro, at de kan blomstre igen, fordi det kan de ikke. De blomstrer kun én gang, og det er om foråret. Ja, men de blomster skal faktisk så have lov til at blive. Altså, der er den visne blomst, den skærer du ikke af? Nej, det gør jeg ikke. Ja, vi skal tale lidt om de forskellige planter. Nu var du selv, altså hvad det er for nogle planter, du kunne tænke dig at plante. Nu nævnte du peoner. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om det? Peoner, bunderoser, hvad er det for noget? Jamen altså, peoner og bunderoser, de ligner meget hinanden. Det er to forskellige planter. Bunderosen, den blomstrer før peonerne gør. Bunderosen, den kan være sådan en åben skål, hvor man kan se alle de her støvdrager inde i, mens at peonerne, de er sådan mere tætte i det i kronbladene. Ja. Og peoner og bunderoser, de er enormt gode til at holde ukrudt nede, blandt andet sådan noget som skvadderkål. Det kan de godt. De kan godt holde tage kampen op mod dem.
Ja, for det var jo faktisk en af de ting, jeg også tænkte på. Hvordan får man holdt sådan et stavdebed rent? Nu kan du lige så godt fortælle mig, hvordan jeg tager gøre med det samme. Ja, men det gør jeg simpelthen ved, at jeg har plantet det så tæt, så ukrudtet, det har ikke nogen chancer for at komme op og spire. Og hvis der skulle være lidt ukrudt, jamen altså, så kommer det meget hurtigt væk. Så man skal plante tæt og mange planter, og så er man faktisk stort set fri for ukrudt. Jeg synes, det lyder utroligt. Men jeg må tro på dig, når du siger det. Ja. Hvad med sådan noget som have-iris? Er det noget, du har i din have? Jeg har en lille smule iris, men det har jeg ikke noget, jeg har gået så meget over. Så er der noget som, nu talte vi om at plante, og du planter tæt. Hvad med dem, er der ikke nogen planter, der breder sig? Hvad gør du ved dem? Jamen, der deler jeg dem om efteråret. Der tager jeg simpelthen en spade, og så hakker jeg dem over. Og så kan der være venner eller familie, som får nogle af de her planter, der er til overs. Så det er den måde, jeg ligesom holder bestanden lidt nede på, fordi der er specielt høstanemoner. De kan godt brede sig temmelig meget. Og der er det bare med at hele tiden holde dem inden for det område, som jeg nu har tænkt, de skal have. Men det vil jo sige, at du bliver nødt til at gå dit stavdebed igennem, og så simpelthen frem med spaden og få hugget noget væk i det. Ja. Så det kræver der noget arbejde. Ja, det gør det. Jeg vil sige, det er sådan meget sæsonbetonet. Ikke? Altså, der er efteråret, hvor jeg er nødt til at dele de her stavder, og så er der foråret, hvor jeg klipper ned. Ja. Så, hvad med hvad hedder det, lus og sådan noget? Er der noget af det i forbindelse med stavder? Nej, slet ikke. Nej. Det er meget taknemmeligt at have. Ja. Med hensyn til, nu sagde du, at du også kunne så den. Altså, hvis du gør det, så vil det sige, at du køber noget frø. Det er ikke så, du selv samler frø ind og sår. Jo, det kan man også gøre. Men det har jeg ikke haft. Jeg har ikke haft mulighed for at tage frø og så dem. Jeg ved ikke, hvor jeg skal sætte dem. Så nej. Det har jeg ikke gjort. Ja. Nu var vi lidt inde på, at du sagde, at peonerne der kunne være en form for bunddække. Hvad andet kunne du tænke dig at foreslå som bunddække? Jamen, der kunne jeg tænke mig, at det kunne være for eksempel storkenæb. De er også rigtig gode som bunddække. Og så kan det være de her høstanemoner. Ja. De er også rigtig gode. Akelaria er faktisk også en rigtig god bunddækkeplante. Ja. Fordi de kommer i det tidlige forår, og det går ret stærkt med, at de ligesom får bredt sig. Plus at de så også selvsår sig selv ret vildt. Ja, men der er det så, man skal ud med spaden. Ja, det er det. Ja. Og så få fat i nogle venner, der gerne vil aftage. Ja. Hvad med så noget som kejserkroner? Er det noget, du gør i? Ja, jeg har nogle af de her kejserkroner, og det, de gør ved bedet, det er, at de giver noget højde til det, som også er vigtigt, når man har de her stavder. Ja, man arbejder i forskellige højder. Og når kejserkronerne afblomster, så får de en meget, meget speciel frøstand, som man så kan tørre til jul og bruge det i dekorationer og sådan noget. Har du andre, du gerne vil fremhæve? Hvad med brændende kærlighed? Er det en, du bruger? Ja, den bruger jeg også. Den er normalt så forbinder man den her brændende kærlighed med de her små potter fra supermarkedet. Men den her brændende kærlighed, den jeg har, den er i hvert fald en meter høj. Og meget sådan, har de her meget flotte røde blomster. Og så den kan jeg bestemt anbefale også, fordi den knækker ikke ned. Den bliver ligesom, hvor den er sat. Ja. Men også en, der spreder sig sådan ret hurtigt. Ja. Hvad med sådan noget som phlox? Ja, det er også en god sensommerplante. Fordi den står også i store grupper, og den blomstrer så her i juli og august måned. Så den kan jeg også anbefale, helt sikkert. Ja. Hvad med sådan noget som rigerspor? Er det noget, du har? Nej, desværre. Det har jeg ikke. Nu kan jeg så heller ikke lade være at spørge, fordi nu med hensyn til at binde op, har du slet ikke nogen problemer med, at du kommer til at binde dem op, for ikke at de må knække sammen? Jeg burde nok binde lidt mere op, end det jeg gør, men jeg lader bedet passe sig selv.
og så, så er det sådan. Ja. Men de holder sig selv, blomsterne, fordi de netop er så tæt plantet. Så. Ja. Hvis du skulle give sådan et godt råd til nogen, der nu overvejer at lave sådan et stavdeppe, hvad skal det så være? Jamen der vil jeg sige, at man skal huske at give det lidt gødning, fordi ellers så får man ikke så mange blomster. Og så er det de første år eller to, der skal man holde det rent. Fordi så efterfølgende, altså nu tænker jeg holde det rent for ukrudt, for så efterfølgende, så har man ikke problemer med, at man har alt det her ukrudt. Og så lukker stauderne også for ukrudtet. Ja. Hvad med, altså når vi nu taler bunddække og undgå at få ukrudt, hvad med sådan noget som hosta? Er det noget, der kan bruges til det? Ja, hosta er faktisk også rigtig gode til at bruge som bunddække. Og de er jo enormt flotte hele året. Altså, de kommer jo allerede i april, maj måned med deres store, flotte elefantlignende blade, eller elefantørelignende blade. De er også rigtig gode. Hvad med hortensia? Hortensia, dem har vi også en del af, og dem klipper jeg ned først i maj måned, hvor jeg så er sikker på, at der ikke er nogen skud tilbage, eller der ikke er nogen friske skud i det, jeg klipper af, fordi der er det, at blomstringen den jo så kommer på det foregående års skud. Fordi man kan jo godt se dem nu her om foråret, så tænker man, de der visne blomsterstande, vil det sige, man skal holde fingrene væk? Ja, det skal man i princippet gøre. Man skal i hvert fald lige vente, at planten den begynder at få nogle blade, og så kan man godt gå ud med saksen og klippe de visne stængler af. Er der nogle ting, du gerne selv lige vil fremhæve, inden vi går en tur? Jeg har også en del juleroser. Ja. Og de er faktisk også det er en meget, meget smuk plante, som jeg kun kan anbefale andre også at have. De blomstrer i starten af april og har det her meget smukke farvespil. Så dem kan jeg også anbefale, og de er også gode faktisk som form for bunddækplante. Ja, for det er jo egentlig lidt utroligt. Der læste jeg netop noget med 10 graders frost og så videre, ja. At den kan overleve. Ja, det kan den. Og jeg tænker, at det må være derfor, den hedder det der julerose, fordi den jo blomster så tidligt. Og måske ikke lige omkring jul, men i hvert fald i det meget tidlige forår, der har man flotte blomster. Ja. Har du nogle af de der forårsbebuer, altså arantis og hvad hedder det, ranunkler og sådan noget, er det noget, du gør i? Ja, altså inden stauderne, de ligesom kommer op, der har jeg nogle løgvækster inde i, og det kan være arantis eller dorthealiljer eller vintergækker. Der har jeg sådan flere forskellige slags vintergækker inde i bedet. Jeg har også nogle anemoner, som også kommer op der i det tidlige forår. Ja, og så visner de så. Og hvornår kan man så tillade sig at fjerne de visne løv eller bladene der? Ja, det gør jeg så slet ikke. Jeg fjerner dem slet ikke, fordi at så skal løget have lov til at suge næringen fra de her planteblade. Og så i og med at stauderne, de kommer op og lukker, jamen, så ser man ikke det her visne løv. Ja, det er det samme, tror du, med påskeliljer og tulipaner, at man skal lukke øjnene? Ja, det tror jeg lidt, ja. Man skal i hvert fald vente til, at stænglen den ligesom har sluppet løget, før ja. At man skal fjerne det. Ja. Har du flere gode råd til at få et godt stavdeppe? Nej, det har jeg ikke. Skal vi prøve at gå rundt og kigge lidt på det? Ja, det synes jeg. Ja. Det er en god idé. Nu er vi kommet hernede ved stavdeppet, og nu synes jeg, vi skal snakke lidt om de forskellige ting. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig at starte med lupinen. Den har jo afblomstret. Ja, det er den. Den er afblomstret nu, og man kan se, at de her sorte frø, der ligger inde i bælgen, og dem kan man jo, hvis man vil, så kan man høste dem, og så får man nogle nye lupiner ud af det. Ja. Og her, der er der en plante, der hedder
løvehale. Og med lidt fantasi, der kan man godt sådan forestille sig, at den ligner lidt en løves hale. Ja. Er det en staude, du har købt? Nej, det er en, jeg har fået af nogle venner. Ja. Og sådan er det med mange af mine stavler. Dem kan jeg have fået fra andre. Ja. Og det, du har lige der ved siden af løvehalen, hvad er det? Den her, det er en stjerneskærm. Ja. Og de er også fantastisk gode til at give noget volumen til bedet og til at give noget farve. Nu den er godt nok afblomstret, men jeg har nogle lidt højere op, som der er farve på. Ja. Og så har du hosta. Nu kan vi godt nok ikke så meget se bladene, men de blomster jo fint. Ja, ja. Det gør de. De er utrolig gode også som en bunddækkeplante, hvor de går ind og simpelthen lukker for det ukrudt, der måtte komme her. Og hvad er så derhenne, der blomster her? Ja, det er høstanemoner. De er også rigtig, rigtig gode. De blomster her i sensommeren med de her flotte lyserøde blomster, og de blomster ind til oktober måned. Man skal så bare huske, at de kan godt lide at sprede sig, så man skal holde dem lidt i ave faktisk, så ikke man får alt for mange af dem, for ellers så vil de kvæle nogle af de andre planter, der er. Ja. Du har en ret høj derhen, den gule. Hvad kalder du den? Er det en? Den der gule, der står derovre, det er en mjødurt, og det er et lidt sjældent eksemplar faktisk. Det er en, der har stået nede ved søkanten, som jeg har taget op, og så har jeg plantet ind i bedet. Ja. Nu sagde du har taget den op fra søkanten. Vil det sige, at der er også nogle vilde planter, man kan bruge i sit stavdebed? Ja, det er der. Jeg bruger for eksempel den vilde scabiosa. Den har jeg brugt i bedet lidt højere op, og det kan være det er rigtig godt at bruge, fordi det giver sådan lidt vildt til bedet. Sådan så ikke det bliver alt for pænt. Så jeg synes, det er meget sjovt at bruge nogen, der sådan gror ude i den rigtige natur, og så hente dem ind i haven. Ja. Hvis nu vi går lidt derhen, er du har sådan en rød en, der henter sig rigtig fint ud. Ja. Jamen lad os prøve at gå op og se på nogle af de andre stauder, der er. Og der har jeg blandt andet den lyserøde, som er herinde. Ved siden her, den lyserøde, den der, jeg kalder den for mjødurt. Ja. Og den får de her meget sådan lyserøde, sådan lidt candyfloss-agtige blomster. Og jamen, så er der nogle margueritter her foran, som også de er meget dekorative sammen med mjødurten. Og så har vi her? Ja, der har vi lidt floks, og det er noget, der er selvsået. De skulle egentlig ikke have stået der, men det er de så kommet til. Og så er der nogle lammeører her også foran, som også er meget dekorative og får en flot blomsterstand. Så er der lidt en havelilje her foran. Den er ikke sprunget ud endnu, men det kommer med sådan nogle orange, ret flotte, velduftende blomster. Indimellem der bruger jeg også nogle af de her jernstativer. Der er sådan en sommerfugl her. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det giver bedet noget variation, og det giver det også en anden form for, at nu sker der lidt her, og det giver noget liv og sådan. Så dem har jeg placeret flere forskellige steder deroppe af. Ja, her på i dit savlebed, der har du også floks, og jeg kan se, du har i forskellige farver. Ja, der her foran, der står der nogle lyserøde, og lidt inde bagved, der er der nogle lilla. Og de her floks, de dufter faktisk, så det er en lidt speciel egenskab ved netop den her plante, det er, at de har duft. Er det så to forskellige? Ja, det er det. Den her floks, der står forrest her, den har ligesom sådan et hvidt centrum, mens den lilla er lidt bagved, den er bare lilla. Ja, du har jo også hvid floks der. Og der er hvid floks, ja, det er rigtigt. De lyser faktisk stavdebedet meget op her i sensommeren, og står egentlig meget godt kontrast til nogle af de ting, som egentlig er afblomstret. Ja. Men vi kan jo se lidt det der med farverspillet, men ja. Det er jo varierende hen ad året, ikke? Det er det nemlig. Ja.
Og det, som man også vil kunne lægge mærke til i det her stauderbed, det er, at bladestrukturen er forskellig. Hvis man for eksempel kigger på den her peon her, den har sådan lidt fligede blade, jamen så inde bagved, der har vi en iris, som har sådan lidt mere lige blade. Og på den måde har jeg sådan forsøgt at kombinere de her forskellige bladformer med hinanden, for at netop at give noget variation til bedet. Jeg har ikke sammensat bedet så meget ud fra farver, men i virkeligheden er det bladstrukturen og plantens højde, som jeg har sat det hele sammen efter. Hvorfor har du valgt den kombination? Jamen det har jeg, fordi at jeg er blevet inspireret af Anne Just, som har den her haven i Hune. Og hun sagde, at man skal kigge på bladstrukturerne og så sammensætte det efter det. Så det har jeg så forsøgt mig, og det synes jeg faktisk, det fungerer ganske godt. Skal vi gå lidt mere derop her? Har du flere ting, du gerne lige vil fremhæve? Du nævnte en mandstro der. Ja. Eller? Ja, den har jeg egentlig ikke så meget til. Andet end, den er meget dekorativ, synes jeg. Og giver noget god kontrast til resten af bedet. Og så har du de der skabioser. Er det nogle af dem, du har taget ind? Ja, lige præcis. Det er så den vilde skabiosa, som man kan se her. De her lilla, meget flotte blomster. Den gør så det, den her skabiosa. Den lægger sig godt nok lidt ned, men så skyder den igen inden fra plantens centrum. Og så kommer der en ny blomstring af skabiosaer. Ja. Og lige der til sidst deroppe, hvad er det, du har? Du har sådan nogle små knopurter. Hvad er det for nogle? De lange spirer der. Jeg kan godt nok ikke lige huske, hvad de hedder lige nu. Men de er også sådan efterårsblomster, og de blomster også nu. Ja. Så det er jo de er meget dekorative også. Ja. Til sidst. Din terrasse der. Ja. Hvad er ideen med den? Jamen, ideen det er, at der skal være nogle krukker ude på terrassen med eksotiske planter, for eksempel. Det kunne være oliven eller citrontræer eller engletrompeter og forskellige ting. Men det må være ude i fremtiden, at det skal etableres. Ja, men du har en flot række af lavendler. Ja, det har jeg. De er faktisk kun 2 år gamle, ja. men de står... De står rigtig godt, fordi de får så meget sol, ja. og sådan rimelig beskyttet også om vinteren. Ja. Hvad med stokroserne? Stokroserne, ja. Der er en lille smule hen ad langs husmuren, men det er ikke så mange, vi har af dem. Er deres tid ved at være for slut? Ja, den er ved at være overstået. Ja. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville vise mig rundt i din have. Ja, det var så lidt. Og til seerne. Tak for nu, og på gensyn.